Det er simpelthen en egen opfindelse. Ja. Nå, jamen, gammel mand, han har fået ondt i rød. Jo. Nu er han jo nødt til at skulle til at finde ud af, hvad Lige navnligt. Ja. Det er genialt. Det må man sige. så. Men nu er det også nogle tunge sæk, dem der, Jens. Ja, det er de store sæk. Det er ja. Ja, Ja, det er de store sæk. det er. Og den skal der stå og sprække dem op og øve i en spræk. Ja, nemlig, ja. Og finde noget sådan. Ja. Ja, det er det må den være. Det er sådan genialt, det her. Sådan. Ja. Ja, Jo, så kan den køre en par dage. det er helt sikkert. Jeg tager en sæk over dag nu. Tager en sæk over Ja, dag. sådan cirka. Ja. Ja, ja. Nej, der er jo ikke med panik i det. Nej, det er det. Nej, det er det godt nok ikke. Øh, Men det fungerer. Det gør det nemlig. Ja, ja, ja.